Velkommen til det her video her. I dag kører jeg på ATV, og det vil være meget sjovt det her. Hope you enjoy this video. Thank you. Det er ATV'en det her. Shit. Nu kører vi igen altså. OMG, man. Skyd på, mand. Skyd på. Ja, det er min ven. Han skal så køre på den der ting derinde, der er ret langsomt det. Så lidt, ja. Må vi overhælde ham? Let's go. Hvad fanden skal jeg her? Den er lige op. Okay. Husk den tager. Husk den tager derhen. Holy shit, man. Ej, den er lige den her. Oh, damn. Shit. Skal ikke fast her. Men hvad er det her view her, mand? Det er helt meget, vi har til at køre på. Det er jo virkelig pænt det her jo. Det gør han. Og her var knager. Og så har vi en metaldetektor. Ja, det er så det. Ja, det er så sådan den her. Det er så sådan den her metaldetektor, det virker. Så skal jeg med en runde her. Tak. Så ja. Pænt landskab det her. Virkelig pænt seriøst. Der putter jeg morgen på.
kører vi da bare igen. Guys, skal vi overhale ham? Jeg tænker, skal vi overhale ham? Vi overhaler ham, kraftedeme, mand. Vi overhaler ham. Han er fucking langsom. Den her, vi kan køre 85 km i timen. Ja, han kan køre tilbage til ham her hurtigt og se, hvad han laver. For helvede. Jeg er ved at køre galt igen. Og så kører vi lige rundt her hen på marken sammen med Alex her. Så ja, ny turen. Nej. For helvede. Shit. Jeg tror, jeg skulle køre galt her, mand. Og sindssygt. Og en pæn soludgang her, mand. Lad os indhente ham. Den har